Yes. Velkommen til vores andet screencast. Og her skulle vi fortælle om nogle udvalgte pointer fra modelleringsforløbet. Vi har udvalgt at fortælle noget om, hvordan de forskellige grafer ser ud, og hvad deres forskrifter er, lige fra en start. Så har vi lavet nogle GeoGebra-filer, hvor vi ligesom kan variere de forskellige variabler og se, hvordan det kommer til at se ud. Vi har en linje her, som følger forskriften y er lige med ax plus b. Den ser sådan her ud. Og hvis vi varierer handlingstallet, altså a, hældningskoefficienten, så kan vi se, at den ændrer hældningen. Og hvis den er under 0, så er den aftagende, og hvis den er over 0, så er den voksende. B, B-led, det afgør selvfølgelig, hvor den skærer på y-aksen. Herefter har vi en eksponentiel sammenhæng, og her kan vi se, at den ikke er lige, men at den stiger gradvist mere og mere og mere. Og her er vores b-værdi så punktet, hvor den skærer i x-aksen, som man kan se her. F.eks. hvis den er på 0, så er den altså helt lige. Og hvis vi sætter den op på 2, så skærer den op på 2. Og her vores a-værdi, den afgør så hvor meget den, om den stiger eller falder. Og hvis den er under 1, så er den aftagende, som vi kan se her. Og hvis den er 1, så er den bare en konstant. Og hvis den er over, så er den voksende. Yes. Og det kan forklares, da forskriften for en eksponentiel sammenhæng er y er lige med b gange a opløftet i x. Og hvis vores a-værdi er over 1, så det vi opløfter det i, kommer så også til at blive større og omvendt. Så det forklarer hvorfor at hvis a er over 1, så er den voksende og omvendt. Okay, det næste det er så potentialfunktionen, og den er lidt mere tricky, kan man sige, fordi den kan nogle flere ting. Altså den kan både være altså en ret linje, kan man sige, og så kan den være sådan en krumning her, og den kan også gå ned og blive sådan en her med de her asymptoter ud af, sådan så den aldrig nogensinde skærer nogle af aktierne. Så det er lidt svært at sige noget om, men vi kan i hvert fald sige, at hvis a den er 0, hvis a er under 0, som her, så går den på den her måde her, ud af asymptoterne der. Hvis a den er større end 1, så går den så opad på den her måde her. Og hvis a den er 1, så er det en ret linje. Og hvis a er mellem 0 og 1, for eksempel her, så er det den her krumning. Hvis a den så er, det var vist dem alle sammen. Og b det er så den værdi der er på y-aksen, når x den er 1.